Okay. Ja. Det var den første film. Incubus. Og helt ærligt. Det betyder mare. Yep. Det er mare på dansk, og det er sådan en dæmonagtig en, der kan komme Ind i ens drømme. Ind i ens drømme. Og gøre en underlig. Hui! Det styrer ens krop, er det vel? Ja. Kom til at være sindssygt psykopatmordere. Hvis man har lyst til det. Det er en mare. Incubus. Haha. Og den film, den var ikke særlig. Den var urealistisk, og den burde have været realistisk. Ja. Der var selv en, der havde været i koma i for mange år. Aner det ikke? 100 år. Sikkert over 10 år. Ja. Og han kunne gå med det samme. Han kunne gå med det samme. Hui! Gå og bevæge sig og slå folk ihjel. Ja. Han ville lege. Han var lidt fed. Faktisk. Nej. Jo. Men han var for lidt med, altså når han gik rundt. Det var for lidt. Ja. Tid. Det var ikke engang en halv time. Det var 10 minutter eller sådan noget. Ja. Meget mere kan det ikke have været. Nej. Og så døde han på en underlig måde. Ja. Dårlig måde. Eller nej. Han bad hende der om at slå sig ihjel. Han falder bare ned. Jeg tror han ville lege. Ja, okay. Hvorfor kunne han ikke rejse sig op? Nede? Så kan han da ikke ramme på ryggen. Nej. Men whatever. Nu skal vi til den næste film. Og det er... The Hills Have Eyes 2. Sådan. Over.